Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til den her paneldiskussion, hvor vi tager udgangspunkt i årets kunstkalender. Og årets kunstkalender tager udgangspunkt i det her værk, en egyptisk pottesælgerske Vigise, og det er malet af Elisabeth Jerichau Baumann. Og med os til at diskutere og få et indblik i det her værk og betydningen af det, er det så heldigt, at vi har et dejligt panel her, bestående af Annette Harbo Flensborg, en af vores mest anerkendte kunstnere for tiden. Så har vi Mette Holmberg Rung, som er forsker og formidler fra Statens Museum for Kunst. Og så har vi dig, Julie Arantse Foss, som er leder for afdelingen af ældre kunst her i huset. For vi er i huset hos Bruun Rasmussen. Det er sådan, at kunstkalenderen er et samarbejde mellem Statens Museum for Kunst, Bruun Rasmussen, og så mig, sagde Anden. Ja, det gjorde han så. Hvis vi kigger på det her værk, Mette, så har det jo altid vakt en hel del spørgsmål hos mig, og det er også derfor, jeg har valgt at tage udgangspunkt i det. Men ved vi noget om, hvorfor det i alverden er det malet? Jamen, det er malet midt i 1870'erne, og det er malet på baggrund af to rejser, kunstneren tog til Tyrkiet og Egypten. Og det gjorde hun jo ligesom mange andre kunstnere på det her tidspunkt gjorde. Man kan sige, at hun var så en kvinde, der gjorde det også. Men Elisabeth Jerichau Baumann rejste til Tyrkiet og Egypten og opsøgte motiver fra de her fremmede kulturer, der ikke var fremmede kulturer i Europa, og som jo kom til at handle om orientalisme. Altså det her blik, man fik på kulturer, der lå ud over den europæiske. Og det var der mange andre kunstnere i perioden, der også malede. Ja, det var en stor interesse for lige præcis det. Ja. Og man ser det jo allerede i slutningen af 1700-tallet, også i det sådan franske salonmaleri. Du har en kunstner som Delacroix, også i begyndelsen af 1800-tallet, der maler de her odalisker eller haremscener. Og det er jo i virkeligheden noget, der bliver ved op gennem 1800-tallet, også ind i 1900-tallet. Altså, vi har også en kunstner som Matisse, der jo også maler odalisker. Og man kan sige, at det her værk, det føjer sig jo næsten ind i den tradition. Også selvom det jo er en pottesælgerske, og ikke nødvendigvis et haremsmotiv, vi har med at gøre her. Det, der er den store forskel, kan man så sige, fordi det kan godt være, at det er et genkendeligt motiv, det er jo måden, hun maler det på. Og det er den kvinde og den udstråling, den kvinde har, som adskiller sig meget fra de andre fremstillinger af kvinder i orientalismen. Ja, det er jo netop dejligt at have dig med, Annette. Den måde, hun maler på. Jeg har altid været fascineret af den måde, hun ligesom skaber et rum med det her. Men hvad er det for et rum, hun inviterer os indenfor i? Det er jo et rum, som har mange rum i sig. Der er både det her endeløse verdensrummet, det grænseløse repræsenteret ved fuglene, der flyver rundt. Og så er der det her intime rum, altså hvor hun sidder inde i teltet med sådan et shelter over sig. Og så er der kroppens rum også. Altså det er jo også et billede, hvor hun sådan næsten folder sig selv ud og er tæt på sådan, ja, det er næsten sådan lidt en blottelse af også af skødet og så videre. Og så er der jo også krukken, pottens rum, som vi lige snakkede om. Det her med, at der er et rum, det er en beholder, som har et indre og et ydre, og hvor lyset ikke trænger helt ind. Der er et andet billede af hende. Jeg blev meget opmærksom på det, fordi der er et andet billede, også af sådan en haremskvinde, eller en pottesælgerske, hvor der er en potte, hvor man ser åbningen,
Altså, hun sidder med den, og så er der det her sorte hul. Ikke? Så der er virkelig meget sådan et rum derinde. Så det er et billede, der er kendetegnet ved at have flere rum i sig selv. Ja, det synes jeg. Julie, du forholder dig jo til værdisættelse og vurdering. Hvordan har det ligget i forhold til Elisabeth Gjerkau Baumann? Det har varieret meget. Jeg vil sige, inden for de sidste 10 år, hvor jeg har prøvet at være tilbage og føre lidt statistik på det, der har de ligget meget stabilt, priserne. Hun har holdt niveau. Vi har jo store forventninger på denne næste auktion. Der har vi 7 malerier på af Elisabeth. Og vi håber, at vi kan se en tilsvarende udvikling på hendes værker, som vi har set på andre kvindelige kunstnere, hvor der har været en klart stigende tendens. Men nu har vi været inde på, altså, hvordan det, eller hvorfor det er malet. Det er en tendens i tiden, der er også en efterspørgsel på den her slags motiver. Men hvem var Elisabeth Gjerkau Baumann? Ja, hun er en enormt spændende kunstner at tage fat i. Hun er født i 1818 i Warszawa i Polen, og rejser som 19-årig til Düsseldorf til sådan en ret progressiv kunstskole, hvor hun bliver uddannet. Så tager hun til Rom, og der møder hun midt i 1840'erne den danske billedhugger, Jens Adolf Virchow, og de gifter sig kort efter, og hun ender i Danmark, fordi han bliver professor på Kunstakademiet. Og så bliver hun ligesom indlemmet i den danske kunsthistorie derfra, kan man sige. Men det var ikke et uproblematisk flytte for hende, kan man sige, fordi på det tidspunkt, der står Danmark jo i 1840'erne med en 3-årskrig, hvor problemerne med Tyskland bliver tydeligere. Vi står også i et skifte fra enevælde over til demokrati, hvor grundloven ligesom bliver vedtaget i 1848. Det vil sige, at der er en national dagsorden i Danmark, der jo dels betyder noget politisk og socialt og alt det her, men jo også i den grad inden for kunsten. Altså vi er jo sådan i senguldalderen, og med kunstnere som Eckersberg og Købke og nogle af dem, de bliver ligesom rullet ind også i en dagsorden, der handler om at vise det nationale, det dansk nationale, det særlige danske. Det gør de blandt andet på foranledning af en kunsthistoriker, kunstkritiker Højen, som ligesom også udråber det som kunstens rolle, altså at skabe den her nationalfølelse og dyrke det bevidst, altså det tydeligt danske. Og så kommer hun jo der, ikke? Ja, hun kommer fra, hun har en tysk uddannelse bag sig. Hun kommer med en international erfaring allerede der. Hun havde jo boet i Rom også. Og ender i Danmark med en stil, der afviger meget fra guldalderstilen. Både farveholdning og virkemidler, og den måde, hun jo i den grad giver den gas på. Ikke? Det passede ikke ind i den skole, der var. Så det er faktisk også Højen, som i midten af 1800-tallet får skabt den her kasse til europæerne, som han kalder dem i dansk kunst. Altså, og det er ligesom alle dem, der ikke passer ind i det her nationale projekt. De bliver rodet sammen i den der bunke, der hedder europæere. Og den bunke havner Elisabeth Gjerkau Baumann også i. Så hun er jo på den måde ikke en del af sådan den nationale kunst i Danmark, selvom hun jo også laver værker, der skildrer dansk nationalfølelse og så videre. Og, ja. Ja, hun har jo meget bredt motivvalg, må man jo sige. Ikke? Det har hun. Men du nævner det der med farveholdning og samspil. Når du ser sådan et værk, er det sådan noget, du ligesom kan uddrage omkring det tekniske? Ja, altså lige med det billede her, for der kan være lidt forskel på det, men lige med det billede her, der er det jo i hvert fald karakteristisk det her med, at det er forholdsvis knækkede farver, og så giver hun den gas i det her tæppe foran. Ikke? Så hun spiller meget på sådan nogle forskelle, som jo også er sådan virkemidler, som du nævner det her med virkemidlerne. Ikke?
Altså det her med, at det giver så plads til farven, det at der er noget andet, der er afdæmpet. Og nu talte vi om rum før, det er også det, der er meget spændende ved det billede her, synes jeg, ud over alt muligt andet med kvinden, det er det der med, at med det her tæppe i forgrunden, det ryger virkelig helt ud i synet. Altså det er simpelthen så stofligt, som om, at det ligger helt ude, og vi kan røre ved det, ikke? Og så det her æteriske rummet bagved, ikke? Og noget, der er dækket, og noget, der er transparent. Altså hele tiden sætte sådan forskellige virkemidler i spil. Det er ligesom det, der gør også, at det bliver så inviterende og så sanseligt og så stimulerende for blikket at se på. Jeg synes også, det der er interessant, er jo netop, at hun maler så forskelligt. Og netop de her motiver, der er på væggen, er jo også malet af Elisabeth Gjerkau Baumann. Og det værk med italienerne der er jo fra samme periode som det her. Og det vidner jo om den der store bredde, hun har. Men, og her er der så også et lille bitte værk, som hun også har malet. Og jeg tænker, Julie, når du nu får en henvendelse af nogen, som siger, at jeg har et Elisabeth Gjerkau Baumann-værk derhjemme. Hvad er det værd? Hvad er det værd? Ja. Hvad gør du så? så siger jeg vil meget gerne se et foto af det i første omgang. Fordi priserne er jo meget, meget forskellige. Et lille maleri, det har vi vurderet til 20-25.000. Store malerier, sådan er det jo ikke altid. Det har ikke nødvendigvis noget med størrelsen at gøre, men det har også noget med størrelsen, fordi det er klart, at en kunstner, som går i gang med et kæmpe lærred, forventer også, at de går i gang med en eller anden form for mesterværk. Jo større lærred, det er så ikke sikkert, at eftertiden vurderer det på samme måde. Men som udgangspunkt, så store lærreder, det er faktisk også en ting, jeg tror, hun blev kritiseret for, at hun arbejdede med meget store lærreder, lidt for store i forhold til, hvad kvinder normalt arbejdede med. Og det kan vi jo så se i det her. Det er så også det dyreste på auktionen, 250 til 350.000. Men det er selvfølgelig ikke, altså det er ikke kun størrelsen. Det har noget med motivet at gøre. Det har noget med, hvornår det er blevet malet, teknikken og så videre, så videre. Så det, alle de ting lægger jeg sammen, og så giver jeg en vurdering. For eksempel også nu med de orientalske værker, som på et tidspunkt ikke var så efterspurgt, i hvert fald ikke i Danmark. Internationalt er det et andet spørgsmål, men de stiger, altså det er dem, der vil være allerstørst efterspørgsel på i dag, fordi hun er ved at blive anerkendt som den orientalist, hun også var. Men det her kommer ikke til salg. Det hænger så sikkert over på Statens Museum for Kunst. Men det er netop det her med, at hun maler mange forskellige motiver. Fik hun også skudt i skoene, men at det er udelukkende efterspørgsel. Men hvor du peger jo på, at det er jo på tide, man også forholder sig til sådan fagligt en genskrivning af hendes plads, fordi hun har jo også et kunstnerisk projekt, peger du på. Jamen, altså, det er jo klart, at hun var jo ude at virke i hele Europa. Altså, der var efterspørgsel på hende som portrætmaler, og hun var fuldstændig klar over, hvilke genrebilleder og hvilke typer af malerier hun skulle lave for at kunne få dem solgt. Altså, hun havde 9 børn derhjemme, og hun havde en husholdning, der også skulle køre. Hun skulle også tjene nogle penge. Hun var en forretningskvinde, men hun var jo samtidig kunstner. Og det, der nogle gange har været med Gjerkau Baumanns værker, som jeg synes er sådan lidt ærgerligt, det er, at nogle af hendes værker bliver sådan hurtigt kategoriseret som nogle genrebilleder, eller som noget, der er bestillingsarbejder og sådan noget. Og det er måske også den kontekst, i nogle tilfælde er skabt indenfor. Men jeg synes bare også, at der er så mange interessante ting ved de værker, som jo... Altså som jeg også sagde før, hun gør jo brug af næsten alle de virkemidler, der findes i malerbogen. Ikke? Altså hun giver den gas i forhold til farver og i forhold til de motiver, de følelser, hun ligesom lægger ind i hendes værker. Børnene, der... Altså nogle gange kan det blive næsten sødladent at kigge på. Men det, jeg synes, der er så interessant ved hende, det er, at selv i de værker, der er der nogle ting, der prikker til os. Altså, der er jo dels så er det jo interessant, at vi åbenbart bliver sådan lidt provokeret af det her, der kan være sådan noget, der læner sig op af noget sødladent, eller
så næsten overdrevet i sin følelsesformidling. Det synes jeg er spændende i sig selv. Hvorfor er det, hvad er det, vi ikke kan klare ved det? Men ofte så er det faktisk også sådan i de værker, at der er detaljer, der er områder, som ikke nødvendigvis kan forklares inden for den ramme. Altså der synes jeg, hun viser sig som en kunstner, der har meget mere at byde på, end hvad man lige hurtigt ser på overfladen. Og det glæder jeg mig til, at der de næste mange år kommer noget mere forskning ind i. Og det er jo klart, at det starter nu her, allerede nu, hvor man begynder at tage orientalist-temaet op og så videre, og prøve at sætte hende i forbindelse med os længere op i moderniteten. Vi har også en tendens til at trække hende, gøre hende en del af den der senguldalder, hvor hun var anderledes. Hvad sker der, hvis vi prøver at trække hende længere op i kunsthistorien, og måske se på, hvad hun prikker til i kunsthistorien, og hvad hun er med udviklingsmæssigt med. Yeah. Så det er nogle af de ting, som jeg synes, vi trænger til hun trænger til at blive taget alvorligt på den der brede palette. Meget interessant, hvordan man også bliver stemplet. Du er inde på, at hun i Danmark bliver stemplet som en Düsseldorfer, eller en tysker, eller en af europæerne. Og i England, hvor hun har en kæmpe scene, bliver hun jo opfattet i starten som en eksponent for skandinavisk kunst. Ja. Annette, du har jo også været rundt om på landkortet, på verdenskortet. Har du nogensinde oplevet, at man bliver vurderet lidt anderledes, end man havde regnet med? Ja, altså tydeligst, da jeg på et tidspunkt var en del i USA, og var på sådan en residence-ophold, hvor jeg så ovenikøbet blev eksplicit vurderet af forskellige, der kom forbi, gallerister, kunsthistorikere, andre kunstnere osv. Og jeg kom derover og havde helt klart en opfattelse af, at jeg var sådan en lille smule amerikansk sådan i mit udtryk, sådan meget visuelt pågående, at det var ligesom at der var en eller anden korrespondance der, som gjorde, at de meget hurtigt ville kunne se, hvad det var, jeg havde gang i og sådan noget. Men der kunne jeg virkelig mærke, at de synes, jeg var meget, meget europæisk og meget skandinavisk og ovenikøbet. Altså sådan meget kompleks, altså sådan meget tvetydig, simpelthen ikke særlig klar i mailet, og det var jeg så heller ikke helt. Det var i 90'erne. Det var jeg måske heller ikke så meget lige på det tidspunkt, fordi at jeg var måske simpelthen meget præget af en dansk scene, hvor der for det første var det måske ikke helt nemt at være figurativ, som jeg var. Der var meget fokus på formelt maleri, men der var også meget sådan en slags reminiscens af sådan postmoderne, hvor man kombinerede tekster og forskellige meddelelsesformer i maleriet og sådan nogle ting. Og det blev bare det blev ikke opfanget. Det blev mest opfanget som sådan lidt mudderagtigt, altså for meget af alt muligt. Og jeg fik meget den der respons med, at altså, du kan jo virkelig godt finde ud af at male. Hvorfor finder du ikke bare et skidegodt motiv, og så ligesom giver den gas, ikke? Og det var en kæmpe øjneåbner for mig, der gjorde, at da jeg så kom tilbage, der gik jeg faktisk i gang med det projekt, som jeg stort set har forfulgt lige siden, nemlig at male rum, altså først dukkehusrum, og senere nogle jeg selv opstiller, men hvor jeg faktisk ikke peger så meget på sådan nogle metaplaner i det, men hvor jeg sådan stoler på, at selve motivet har en udtrykskraft i sig, og at det også er okay at kunne male sådan også en lille smule klassisk, og ikke at være bange for skønhed, for eksempel. Og det er Elisabeth jo heller ikke på nogen måde bange for skønhed. Nej. Den fremtrækker hun jo også. Ja. Julie, jeg synes, du er ret interessant i forhold til, min egen personlige holdning er jo, at kunst ikke burde have nogen grænser. Men er der nogle samtidige eksempler på nogle kunstnere, som måske har en dansk fundas eller en base, som bliver opfattet anderledes herhjemme og ude i verden? Jeg tror stadigvæk, der er mange kunstnere, altså danske kunstnere, som har deres marked i Danmark. Men der er så sandelig også dem, der bryder det, og som er totalt grænseløse. Og det er kunsten måske mere, i hvert fald nogle former for kunst. Jeg tænker på sådan en kunstnerduo som Elmgren og Draxet,
som jo er anerkendt herhjemme. Det er ikke det, der er problemet, men de er jo kæmpestore i udlandet. Og de er ikke repræsenteret herhjemme, og jeg tror ikke, de tænker sig som særligt skandinaviske. De tilhører europæerne, hvis de tilhører nogen. Ikke? Og så er det installationskunst, de laver, så det er jo ikke sådan det almindelige kunstmarked, man bevæger sig indenfor. Det er på et andet niveau. Olaf Urlersen kommer jeg også til at tænke på. Det er lidt af det samme. Hvem er han? Han er islandsk, dansk, gift dansk, uddannet i Danmark, bor i Berlin og er kæmpe anerkendt i udlandet. Også herhjemme, men verden er hans legeplads. Det er jo sådan i Kærs kunstkalender her fra 1. december, der kigger jeg hver dag på en detalje, enten i maleriet eller omkring maleriet. Og I har jo lovet her afslutningsvis også at pege på, hvad jeres yndlingsdetaljer er. Mette, hvad har du af yndlingsdetaljer i verden? Jamen, der er mange, synes jeg. Men altså, hvis jeg skulle vælge en detalje ud, så skal det være øjnene, som jeg gerne vil gå dybere ind i. Altså, for det første, så er det jo de her kæmpe store dådyrøjne, som hun sådan maler frem, som jo er også med til at gøre den her kvinde enormt smuk og appellerende, og jo sensuel i sit udtryk også. Men øjnene er også der, hvor det her maleri adskiller sig fra mange af de andre malerier, der blev lavet i den her orientalistiske stil, fordi hun kigger direkte på os. Altså, kvinden her, hun betragter os lige så meget, som vi betragter hende, og det giver hende jo en styrke og en personlighed og en handlekraft, der gør, at hun jo i den grad er et subjekt. Hun er jo ikke en genstand, kun en genstand for et mandligt blik her, som mange af de andre odalisker blev skabt som. Hun er også en kvinde, der har en personlighed, og med det der intense blik, der kræver hun noget af verden også. Det er ikke kun verden, der kræver noget af hende, kan man sige. Så jeg synes, at blikket i det her værk, det er super spændende. Og jeg synes også, det er interessant, at du siger, at det her det er jo et stærkt udtryk, og at det her maleri blev jo købt af en kvinde. Ja. Og det kommer jeg jo nærmere ind på. Annette, hvad er din detalje i værket? Altså, jeg har også kigget rigtig meget på øjnene, jeg sige. Og gennemgående er det jo med alle hendes billeder. Næsten alle. Der er enkelte portrætter, som er mere sådan nøgtern, men hun har en tendens til, at øjnene bliver forstørret. Og jeg er nok en lille smule kritisk over for lige præcis det. Og det kan man så sige, jamen det er også interessant, hvorfor er jeg det? Altså, hvorfor kan jeg ikke bare ligesom acceptere, at hun bruger det virkemiddel? Men altså, jeg kan måske få sådan en mistanke om, at det er også fordi, at hun gerne vil gøre billedet mere indbydende ved det. Og det synes jeg egentlig er overflødigt. Jeg synes, at der er så mange andre ting ved billedet, som er forførende. Både sådan i motivvalg, men også i hendes måde at male det på. Så jeg synes, jeg synes faktisk, det er lidt ærgerligt, at hun lige overdriver så meget der. Fordi så synes jeg også lige pludselig, at det bliver lidt sødladent. Og jeg får også automatisk, jeg får i hvert fald en mistanke om, at det er lige at give den et lidt for meget tand. Men det er jo også noget med temperament. Altså jeg er måske mere til det mere asketiske, og måske også til det lidt mere nøgternt registrerende. Altså det er lidt mere sådan, for nu at bruge et fint ord, fænomenologiske, hvor man undersøger sit motiv og er spørgende over for det, og hvad er det, der viser sig, når vi gør sådan og sådan. Altså der er hun meget, meget optaget af også at lave et maleri, som inviterer virkelig meget. Altså sådan går lige over mine grænser. Det er så fint, vi behøver ikke at være enige. Julia, dit bud på en detalje, som gør noget særligt for dig? Det er så faktisk sådan en lidt noget af det samme, du var inde på med tæppet, men jeg har så valgt det her omkring navlen, skødet,
fordi det på samme måde som altså har en materialet, altså det er jo faktisk, det er transparent, og samtidig er det opakt, det skjuler hendes skød, men du kan lige ane huden indenunder, og så er det er et sort klæde, hun har på, men her bliver det helt blåt på grund af lyset. Og så selvfølgelig også, fordi hvad er det for et motiv? Hun har jo ikke siddet sådan der, og må vi gå ud fra. Og hun har ikke haft så gennemsigtigt et klæde på, men det har hun arbejdet med, Elisabeth. Og det synes jeg synes det er dybt fascinerende, erotisk, sensuelt, stofligt. Ja, du kan blive ved. Ja. Et af mine yndlingsmotiver i det her værk, det er faktisk det her mørke område. Er det med, fordi hun ikke har haft mere farve? Er det med, fordi det skal give noget modspil til det lyse? Eller gemmer der sig noget heroppe? Og det gør der jo. Så jeg synes netop det der, at vi bliver inviteret indenfor, som du var inde på, i flere forskellige rum. Vi når desværre ikke mere i dag. Tusind tak til dig, Annette, til Mette og til Julie. Og så håber jeg, at vi ses i Kærs Kunstkalender.